Goddag og velkommen til Idehistorie. Jeg sidder her med mine 4 venner. Jeg hedder Magnus, Mikkel, jeg har så også Frederik og Daniel. Vi kunne godt tænke os at fortælle jer lidt om oldtiden og hvad det er for en størrelse. Oldtiden er den tid vi mener, hvor vi mennesker kom til, altså Homo sapiens tid startede, og det er omkring 200.000 år før Kristi fødsel. Men den historiske tid, som vi også godt kunne tænke os at fortælle jer lidt om, det er først den tid, der kommer, når vi mennesker begynder at skrive ned, fortælle om tiden, bedrifterne og historier. Jeg mener, at historisk tid er meget forskelligt fra land til land, altså hvornår den startede. Og fordi der er den her meget store forskel på, hvornår lande begyndte at skrive ned. Den klassiske oldtid dækker traditionelt over den græsk-romerske kultur indtil folkevandringstiden, som begyndte cirka 200-300 år efter Kristi fødsel. Hvilket passer meget godt med oldtidens ophold, som cirka var i det her årstal. I dag er den græsk-romerske kultur en meget stor del af vores kulturarv. Yes. Den her græsk-romerske kultur, det er en del af en periode i oldtiden, som vi kalder for antikken. Vi kan tage nogle eksempler. For eksempel i dag, der er Grækenland i dyb økonomisk krise, men i antikken tilbage i de her 500-300 år før Kristi fødsel, var de græske stater, Athen og Sparta, og den græske kultur med til at danne en af de mest højst udviklede og en af de mest dominerende civilisationer i Europa. I bystaterne udviklede statstænkning, filosofi, litteratur, kunst, arkitektur, videnskab og kultur. Alle sammen områder og idéer fra den tid, som vi bruger og anvender i vores kultur i dag. Grækenland bestod i oldtiden af bystater. Hver bystat havde hver sin styreform. De 2 største bystater, Athen og Sparta, havde henholdsvis demokrati og aristokrati. Demokratiet i Athen menes at være, hvor demokratiet opstod. Demokratiet var dog ikke, som vi kender det i dag. Det var kun mænd, der havde magt. Det var også et mere direkte demokrati. Der var ikke en repræsentant for folket, ligesom vi i Danmark i dag har en statsminister. I Sparta havde man som sagt aristokrati. Her var det de rigeste og de bedste, som havde magten. Rom var i starten af den historiske tid en republik ledt af diktatoren Julius Caesar. Republikken forfaldt dog efter Caesars død, og man fik i stedet for et kejserdømme. På papiret var kejseren bestemt af et senat, som man bestod af de rigeste mænd. Titlen som kejser havde en guddommelig status, og man var hævet over folket. Romerriget var et kæmpestort imperium, som strakte sig fra Spanien i vest til Irak i øst, samt Storbritannien i nord og Sahara i syd. Så har vi lidt om filosoferne fra oldtiden af, og den første filosof, det er Thales fra Milet. Og han troede på, at alt det var lavet af vand, og han troede også på, at jorden lå oven på noget vand. Thales, han var en matematiker og filosof fra oldtiden af, og der står også i nogle skrifter, at han kunne vide, hvornår den næste solformærkelse den kom. Og så har vi de 3 store græske filosofer, som er Sokrates, Platon og Aristoteles. Og Sokrates, han sad faktisk aldrig alene, og han brugte samtalen som et middel, hvor man så blev klogere med mere omkring værdier og sådan noget. Og han brugte samtalen, fordi at når man sad og havde samtale, så kunne man altid spørge ind til hinanden og udveksle tanker med flere eller en person ad gangen. Og på den måde, så kunne man altid spørge ind, fordi at til en tekst eller lignende, så kunne man ikke spørge ind til det, eller stille spørgsmål til teksten, som er skrevet, og man kunne ikke få respons/svar på ens tanker omkring teksten. Platon, han havde den idé, at fornuften, den sidder i ens hoved, og viljen i hjertet og begæret nede i din mave og dit underliv. Fornuften, det er så den, der må udvikle visdom, og det gjorde man så ved at opnå kundskaber. Platon, han lavede også en ideal samfund/idealstat, og i Platons idealstat, der var det filosoferne, som var ledere. De skulle lede folket, og så skulle de ikke være tyranniske eller korrupte, ligesom nogle kejser var i den tid. De skulle simpelthen hjælpe befolkningen ved at oplyse dem omkring, hvad der var godt, smukt og sandt. Og det var ifølge Platon kun filosoferne, som var de oplyste omkring disse ting. Platons mål var, at fornuften skulle herske både i den enkelte og i samfundet.
og i et demokrati er det slet ikke sikkert, at fornuften nogensinde kommer til magten. Aristoteles, han mente, at man sagtens, som man siger, så er viden, det får man ved hjælp af erfaring/undersøgelser. Og et eksempel på det er, at du kan sagtens have set en masse guitar, uden at vide noget om. Viden får du først, når du studerer guitarerne. Det gør du ved hjælp af din fornuft. Erkendelse er et samarbejde mellem dine sanser og din fornuft. Ved selv at udvikle en teori om dine erfaringer får du viden og dermed anerkendelse. Selvom at Aristoteles var elev hos Platon, så havde han ikke den samme mening om, hvordan man fik viden. Aristoteles mente, at man får viden igennem undersøgelser/erfaring. I oldtiden var der meget stor fokus på arkitektur, kunst og teknologi. Arkitekturen handlede i Grækenland meget om at bygge det perfekte tempel. Det ser man også i dag, hvis man går rundt i Grækenland. Her byggede de meget med søjler og formvariationer. I Rom var arkitekturen en videreudvikling på den græske arkitektur. I dag er eksempelvis Colosseum en meget berømt bygning fra det romerske kejserrige. Andre berømte byggestile fra oldtiden er blandt andet pyramiderne. Arkitekturen i oldtiden har haft stor betydning for måden man byggede på i dag. Som vi ser på billederne her, så har vi Venus fra Milo. Venus fra Milo er en statue, som skal forestille gudinden for kærlighed, altså Afrodite, som er kærlighedsguden i Grækenland. Statuen er fremstillet i marmor og utroligt flot. Statuen er udformet af kunstneren Alexandros. Statuen er i dag et meget kendt kunstværk, som er udstillet på Louvre i Paris. Så ser vi noget andet på billedet her også. Det er det, man kalder en akvædukt. Det var et højteknologisk vandingssystem, man opførte i Romerriget, hvor man fragtede smeltevand fra bjergene og ned til byerne, og på den måde havde vandforsyninger i mange år. Så sidst så har vi pyramiderne, som jeg fortalte lidt om, som er en utrolig arkitektonisk bedrift, som er bygget, når man tænker på, at man ikke havde moderne værktøjer eller maskiner dengang. Den er kendt for sine lige linjer, og indeni er den fyldt med hemmelige rum og fantastisk bygning. Og på den måde der var det en stor bedrift tilbage i antikken. I Grækenland havde man flere forskellige guder, som man troede på. Det kaldte man for polyteisme. De havde modsat monoteistiske religioner som kristendom, islam og jødedom en stor og kompleks samling af guder med forskellige funktioner og egenskaber, der i et hierarki opretholdt verdensordenen. Grækerne skabte billeder af deres guder til mange formål. Et tempel vil fx have mange statuer af en gud eller en gudinde eller flere forskellige guder, og kunne være dekoreret med reliefscener, som skildrer myterne. Gudebilledet var almindeligt på mønterne, og kopperne og anden keramik blev fx malet med scener fra de græske myter. Den romerske religion er blevet påvirket udefra, især fra den græske religion og mytologien. De har en masse særguder, som er knyttet til livets funktioner. Grunden til, at romerne havde så mange forskellige guder, var, at når de havde erobret et land, så tog de også landets guder og begyndte at tro på dem. Den romerske kejserkult dyrkes som en gud ved ofringer, tempelbyggerier og festlege. I en bredere forstand bruges termen kejserkult om et hvert ideologisk udsagn, der sammenlignede kejseren med det gudelige. Kristendommen fra ubetydelig jødisk sekt til romersk statsreligion. Det startede med en islamisk stat, som begyndte at tro på Jesus. Til at starte med var den romerske kejser ligeglad med dem, da han ikke så dem som en trussel. Men senere hen gjorde den romerske kejser kristendommen ulovlig, da han begyndte at se dem som en trussel, fordi der kom flere og flere kristne. Men til sidst kunne kejseren godt se, at kristendommen var ved at blive så stor, at hvis de ville gøre oprør, så ville kejseren tabe til dem. Derfor gjorde han kristendommen lovlig, og senere hen blev den til den romerske statsreligion.